Vores finmotoriske systemer hænger sammen. Det vil sige, at vores hænder, vores mund og vores øjne er alle sammen en del af det, som udgør det finmotoriske. Så vi ser rigtig tit, at hvis der er udfordringer med et af de finmotoriske systemer, jamen så vil vi se udfald i de andre også. Så har du et barn, som skal koncentrere sig rigtig meget for at skrive, for at holde et skrivegreb, for at holde styrken eller lignende, jamen så kan vi ofte se, at enten øjnene har rigtig svært ved at følges ad, eller at tungen kører rundt i munden. Tungen fungerer som en stabilisator for rigtig mange aktiviteter, både grovmotoriske, men i høj grad også det finmotoriske. Det er også klassikeren, vi ser børn, der klipper, og så kører tungen her. For eksempel. Så det her med at kigge på vores børn, når de laver forskellige aktiviteter, og være nysgerrig på, hvad er det egentlig, vi ser, og hvorfor ser vi den her tunge køre rundt.